Jeg hører første gang om Cold Hawaii blandt en lille snæver gruppe af surfere i slutningen af 90'erne, tror jeg, i hvert fald i starten af 0'erne. Det her sted, som er som Hawaii, bare koldere. Altså grunden til, at jeg bor i Klitmøller, det er surfing, og egentlig alle former for surf. Jeg startede som windsurfer, jeg er stand-up paddleboarder, og det sidste, jeg startede på, det er at surfe. Jeg hedder Rasmus, og jeg laver vel det, man kunne kalde sådan kommunikations- og udviklingsprojekter. Det tror jeg, det er nærmest, vi kan komme. Jeg plejer at sige, at Cold Hawaii fungerer med udgangspunkt i det, jeg kalder Cold Hawaii-pyramiden. Der er en base, som er den jord, vi står og går på, og de muligheder for at surfe lige præcis i det her område, som er noget særligt. Og sådan var det i mange år, uden at man sådan havde en plan med det. Og det er så næste lag. Det er det her med at sige, jamen, hvad vil vi egentlig i det her tilfælde med surfing langs med vestkysten i Thy, og den plan lavede vi. Hvad er det, vi kan, som andre ikke kan? Og hvordan kan vi på den ene side være fælles om at raffinere det, få det op til overfladen og gøre det synligt, men også invitere folk indenfor og skabe et konkret sted, gerne flere konkrete steder, som gør det muligt for folk udefra konkret at komme indenfor. Hvem er det, der bor her? Hvad har de gang i? Hvordan er det at bo her? Hvordan er det at have børn her? Hvordan er det at leve her? Den vigtigste erfaring, vi har gjort os, er vigtigheden af at invitere nye mennesker ind. Altså, der sker jo altid det, at når de samme mennesker, og det er jo tit det, der sker i et område som det her, som ikke er større, sidder omkring de samme borde og skal forsøge at tænke nye tanker, så bliver det de samme ting, man snakker om. Og alle kender alles synspunkter, og der sker aldrig noget nyt. Det sker, når man inviterer nye folk ind, og dermed får nye perspektiver, og lede efter de der nye hoveder, nye grupper, som enten har eller kunne have en interesse i et område. Invitere dem ind. Noget af det, man har rigtig meget fokus på, når man har svært ved at tiltrække nye borgere, det er, hvor mange der kommer. Og jeg plejer at sige, væk fra det, og så hen til at snakke om, hvem kommer. Fordi så snart man begynder at fokusere på, hvem det er, der kommer, eller hvem kunne vi godt tænke os bosætte sig i vores område, jamen så begynder man lige pludselig, så begynder tingene at blive dybere. Og man begynder at få måske også en dybere forståelse for dels, hvem er det, der bor her, hvem er det, der er kommet, og dermed måske også en dybere forståelse for, hvad er det, vi har at tilbyde. Der sidder forholdsvis mange i de danske større byer, og især i København, den eneste store by, vi har, og drømmer om et liv på landet. De færreste tager beslutningen om at flytte på landet. Dem, der gør, tænker over, hvor kunne jeg flytte hen og stadigvæk, kan man sige, bevare noget af min identitet, hvor der måske også er nogle muligheder, hvor der sker noget. Der må man bare sige, der har vi jo skabt forskellige ting, som gør, at folk tænker på Klitmøller som et godt sted at bo, og derfor har meldt sig som borgere i Klitmøller. Nu er vi mere, kan man sige, i en fase, hvor det er vigtigt at fastholde, kan man sige, DNA'et i det surfmiljø, som findes i området. En af de ting, som er ekstremt vigtigt for at få det til at fungere, det er, at man får skabt et ordentligt grundlag for, at den her forholdsvis store nye gruppe af folk, som lige pludselig også er blevet interesseret i at surfe i området, kan være her, samtidig med, at den hårde kerne herunder de lokale får
får plads og også bliver respekteret. Udfordringen med at arbejde med surfing i Thy er jo, at der er forholdsvis mange interesser. Altså der er erhvervsfiskere, der er lystfiskere, der er fuglefolk, der er surfere, der er en kommune, der er et erhvervsliv, der er de unge, der er de gamle, der er børnene, der er et hav af interesser og perspektiver på hele den her kyststrækning, som det er vigtigt at få til at spille sammen. Så der er ingen tvivl om, at tillid mellem de forskellige grupper er for mig at se en key faktor i at få sådan et område til at udvikle sig. Det positive med, at Klitmøller i vid udstrækning er fyldt op, er jo, at folk begynder at få blik fra andre områder i Thy. Folk begynder at starte, som er startet i Klitmøller, starter virksomheder op i Hanstholm. De starter virksomheder steder op i Vorupør, som ligger syd for Klitmøller. Og på den måde kan man sige, at det, der er startet med at være en succes i Klitmøller, jo nu begynder at brede sig.